Hej og velkommen til min chilismagning. Jeg vil i dag prøve at lægge mig ud med sådan en lille fætter, en habanero, for det skulle være så populært i øjeblikket at spise chili og så smide det ud på diverse medier. Jeg har fundet en kniv, den største jeg havde, for der er en god grundregel med hensyn til chilismagning. Det er, at jo mindre chili, jo større kniv. Så jeg skal lige huske at sige, at den er forvasket. Så ingen problemer der. Jeg kører lige spidsen af her. Og så er det altså bare afsted. Der er god smag af citrus. Den er ikke så stærk, som jeg havde forventet. Jeg havde forventet, at den gik lige ud i ørerne, og tårerne de bare trillede. Men ja, smag. Den er krydret, kommer sådan snigende, og ja, prikker lidt på tungen, men det er der sgu så meget, der gør. Hvis man slikker på en brændenælde, så prikker det sgu også på tungen. Så jeg skal også huske at lige pille lidt ved kniven, imens jeg sidder og snakker. Så pille. Men ja, stille og roligt. Jeg kan lige lægge kniven herover. Ja, det var sgu lidt ærgerligt. Jeg havde ellers sat mig op for en mindre voldtægt. Men det bliver så ikke i dag. Ja. Der er ikke så meget andet at sige. Jeg kan ikke synge, så jeg kan ikke engang synge en lille sang. Hvad er der ellers at sige? Ja. Jeg kan spille klaver. Jeg kan ikke engang strikke. Så jamen, der er jo ikke så meget andet at sige end tak herfra.